Herr Torstel, den 4. April. Und denne Gang er ja vorbei, tiki sie Highlands again, men som sagt, 30 Kilometer weg frei Tono. Und der da nun evangelische Möder. Und senere, so tar vi hand til Nairobi, men det kommer vi til. Og der er noget på højre hånd, altså på venstre hånd, ser I så et møde med de mennesker der. Men man kan ikke rigtig se det, fordi de har jo mørke ansigter. Og på højre hånd er det med Anna Mnet, som har hjulpet i kampen mod malaria med Artemisia, som I måske også kender her, som man bruger nogle gange imod kræft. Og på vej til Kisie Highland, så har der været en søster, som kørte mig til Billund. Og egentlig vil jeg gerne hen til Mombasa, men det bliver ikke til noget. Jeg kommer alligevel hen til syd, i nærheden af Tono. Og så skulle jeg vente i nogle timer i Amsterdam, og der talte jeg med en mand fra Somalia, som sagde, hold dig lidt væk fra Mombasa. Så tog jeg det som en bekræftelse. Men den sidste fly fra Nairobi til Kisumu, så var jeg lige lettet, og så jeg pludselig under mig en regnbue. Og så blev jeg rigtig glad. Så tænkte jeg, yes, tak her Gud, det er et tegn for mig. Og det, at jeg kommer til Kenya, så vil jeg sætte mine fødder på Kenyas jord, og det er min. Vi tog først hen der, hvor der er den røde streg til venstre, cirka der. Ikke ved halsskabet, men der er der cirka Kisie Highlands, og der er lidt længere oppe, og klimaet er ikke så varmt som for eksempel omkring Kisumu, eller lige før Nairobi, lige man kommer op, fordi Nairobi ligger også meget højt. Det andet er Mombasa. Der er der også en ung bror, som har 27 forældreløse børn. Men vi tog derhen, og det er ikke langt væk fra Marseillandet, så der er cirka der. Så er der en evangelisation i Kisie Highlands. Så ser I området der til venstre. Rigtig bakket område, og det var så varmt som i en tysk sommer. Det regnede meget. Men det gik godt med de møder. Jeg kom lige ind i møderne, og en af dem har været bror Wellington, som sidder der i midten. Og ham, broren på højre hånd, han hedder Kenneth Olak. Han er oprindelig fra Afrika, men jeg mener, han bor i Australien. Han er en rigtig dygtig taler. Og de talte virkelig den gamle gode budskab. Til dels blev det oversat fra Kisie til engelsk til mig, at jeg kunne følge lidt med, når de kun talte deres afrikanske sprog. Det var der, hvor vi sov. Det var 6 huse. Det var ejet af en tidligere sundhedsminister af Kenya. Og hans bror, som står der til højre fra banen, han forvalter det nu. Og jeg så et i det hus, og det var fint altså, i forhold til de andre forhold. Og så kan I se, der står nogen, jeg synes, det er virkelig svært at se, for at lytte til budskabet, og der på højre hånd, så kan I se, hvordan tællerstolen så ud. Men der kom mennesker, og de lyttede hele tiden. Og så møder jeg en helt ualmindelig søster. Det er Tabitha. Hun er enkel. Hun mistede sin mand. Og jeg mener, hun har mindst 6 børn. Hun har ingen indkomst, som så mange andre. Men Gud forsørger hende. Han tager sig af de enker. Og forældreløse børn. Hun har en karakter, altså rigtig sådan. Så viste mig vores band rundt. De har en grundskole.
Also so in secondary school og et helsecenter, som hans bror har hjulpet med at grundlægge. Og de hjælper der gratis, men det er almindelig medicin. Og også de har en lille fødeklinik. Og så hyggede vi os om aftenen, og det var rigtig rart. Han er en rigtig god prædikant, han er kun 22 år gammel. Og hver aften har været der, bliver de kaldt til at tage en beslutning. Og jeg er sikker på, at alle andre bad også, jeg bad. Og ved slutningen af ugen, så bestemte sig 99 mennesker til at komme hen til dåb. Jeg skal sige, at efter dåben, så bliver de instanst undervist i 6 måneder. Fordi mange tænker, okay, det er kun dåb, og så var det det. Nej, det er det ikke. Der er praksis i Kenya, at en ny menighed får 7 bibler, 6-7. Og der er nu allerede mere end 100 mennesker. Og der var for eksempel det, hvad han talte ved dåben. Med autoritet af skriften, og kærlig, hvad er det, hvis man fejrer Guds lov, og at Jesus kommer snart igen, at døden er i søvn, og at vi er i den undersøgende dom, og også betydning af dåben. Så om morgenen så kom vi alle sammen, og så vi det. Nu ser I et billede, men jeg går lige en skridt længere frem. Der ser jeg, hvor mange mennesker der har været i deres pæneste tøj. Og det er faktisk deres udendørskirke. Og så til sidst, efter bror Kens sidste prædiken, så blev de døbt. Det var bare en, ja, kan man sige en damp? Er det en damp? Så med lidt vand. Og vandet dem bliver selvfølgelig brun, fordi de har rødhjør. Og så bliver de døbt en efter den anden. Og vi sang, at det var fantastisk. Jeg tror, englene i himlen, de bliver rigtig glade for det. Jeg tænker, at det var cirka 70 voksne, derfor har jeg skrevet det på den måde. På Facebook har jeg delt en lille film, men det kan jeg ikke her. Så søndag, så skulle vi tage afsted, og så fik jeg de to brødre, Benjamin og hans kone, Hanne, til at sætte sig ved siden af hinanden. Så sagde de dem, I skal give jer en lille og så begynder de at smile, og det var så sødt. Så skulle vi bare sige hej. Så tog vi hen til Kenya i en lille, til Nairobi til en lille bus, og han kørte, åh nej. Så mødtes vi op i et kloster. Og det ser sådan ud, det ser virkelig fint ud. Og der i den rige del af Nairobi, det hedder Karen. Fordi Karen Bliksen havde en kaffefarm der i nærheden. Ikke langt væk derfra. Og hendes forvalter, han boede på det stykke jord, der hvor klostret er nu. Så, og så begynder det. Til venstre er det Roger Charlen, som leder Anamed. Og de hjælper mennesker med naturlige lægemidler i Afrika. I midten er det søster Rosalia, hun er også en kristen, hun er en reverend, og til højre er der også en bror, som er pastor. Og de tre holdt det møde sammen, og så lærte vi meget om naturlige lægemidler derinde. Så, og så hørte vi også noget om sortsten, man lægger det på en slangebid, og så trækker den giften, og der var en brændt knole, man lægger det i alufolie. Og så lægger man den ind i ilden, og så bliver den sort, og så kan man bruge den. Og så trækker man giften ud, for eksempel slangebid. Og malaria er en frygtelig sygdom med dødelig udgang, og rigtig mange mennesker lider af den. Der vil ikke gå ind til mig, for de har så meget. Så jeg fik lov, fordi ved første gang, de holdt et foredrag, så spurgte de ved afslutningen af dette, hvem vil bede for os? Så tænkte jeg, det kan jeg godt gøre. Så bliver jeg spurgt om et holde andagter. Så tænker jeg, okay, men så fik jeg lov til det. Og efter den første ville de ikke have mig mere. Og så bad vi bare. Og så var der en to muslimske mænd. En er en læge, og de ville så gerne høre mig.
Und eine von ihnen kam zu Sister Rosalia und fragte, ob er nicht Leute fick fortsetzen. Das war Gott. Und so hörte die Maid um die natürlichen Lehrmittel, so wachsen die Truppen. Wir kennen auch so ein Teil her, aber da gehe ich so weit in. Zum Beispiel auch so, wie war die? Cassia Lata, der hat eine Plante, Moringorm, wie so aus den Filmen um Malaria, oh, hier wird schmerzt, oh nein, stackelt zumindest. Und so nennen die Fikker Leute, die Halle verliert in Andacht um was oder Lehe, und ihr lest Ulfra Baum in den Storleis Fußball. Und den er kraftig, und die blieb wirklich imponiert, oh, den. So mal die Rehe bei uns, Artemisia. Wir hörten aus der Not um Moringa, so er regt die gute Unernährung, und da wissen wir, haben Mangel, der auch so weit kennt, Herr Europa nun. Und ihr könnt sehen, der sind ja nun die Deltiere. Der war kun den Enden, dem es war Deltiere, alle anderen haben Afrikanere. Weil wir Mike gleich aber, für die so sehr die Tat, der skippt nur in deres Einhorn. Und der, den Day so lehe wie lit mit Säbe. Und so, på torsdag, so, hat er einen Andacht um Frelsesfortjene, da findet sie ein Kapitel und so, lehre so ein Schlag Sammendrag um den. Und die Höre kann ich sehen, nur nicht die Deltäre, aber wir waren umkring 20 Menschen. Und mitten in Roger Sand. Und so, den siebten Gang, so, vertell ja um Missionsbefehling, und alles haben wir mal gegriebet. Und so lernen wir lidt om, hvordan man kan få vandet drehen. De har moringa selv. Og når man bearbejder dem på en bestemt måde og knuser dem og opløser dem i vand, så kan det gøre, at så en spændfuld med et beskidt vand, der, som I kan se, efter et kvarter ser sund ud, eller efter en halv time. Og så kom vi til en gudstjeneste i Nairobi. Jeg tænkte, der er en stor kirke, men til at begynde med, var der ikke mange. Da tænkte jeg, naja. Men ved slutningen af gudstjenesten, så hørte jeg, at det har været 500 mennesker, og det er ikke den største kirke. Det er meget almindeligt, at de har der 500 mennesker i en kirke. Så, og der til venstre kan I se den muslimske læge, han var så, og han ved meget om naturlige lægemidler. Og så skulle jeg nemlig tage afsted det samme aften. Og så sagde jeg alligevel adgang til alle de muslimske lande, og det var som 1001 nat, så derfor har jeg, så derfor tog jeg sådan nogle billeder, fordi jeg synes, det, jeg elsker sådan noget. Det synes jeg er spændende. Og så var jeg sådan en derpå hjemme i Danmark, og I kender jo den her der, som vi er nu gift siden Johannes 29 år. Jo, vel? 29. Ja, 29 år. Så kom jeg hjem til dem. Så det er konceptet. Jeg har sagt, eller jeg sagde til bror Isaiah, I skal læse bogen Principles of Christian Education. Ja, Principles in Christian Education. Så nogle principper i kristen uddannelse, som opfordrer folk til at være selvforsynende, arbejde med deres hænder, have en god bogvind, og selvfølgelig at blive uddannet i Bibelen. Ja. Og så er det meget moderne, der er til nogle selvhjælpsgrupper. Og det er selvhjælpsgrupper, ja. Og self-help-groups, ja. Og så tænkte jeg, det er godt, fordi de skal lære at tage ansvar for deres eget liv. At de danner sådan nogle grupper, og det koster ikke meget, og så begynder de selv at tage hånd om deres problemer. For eksempel Etono, og også ham broren derfra, fra Mombasa. De skal lære at hjælpe hinanden. De har behov for at lære, hvordan man dyrker egne grøntsager. Og så det der med naturlige lægemidler, det, hvor vi har været til kursus. Og de kan hjælpe hinanden, og så sælge de ordet, at få lidt indtægt.
der in Schule basiert, på Bibelens lære og undervisning i Bibelens historie og selvfølgelig også alle weiter wie her. Og så inddragelse af alle skrifter. Mission, dannelse af menigheder, bygge kirker og også en ny lejtsende i Kenya. Jeg ved ikke, om jeg har tid til at fortælle det hele, men jeg vil gerne bede jer om, at I beder om det, at det kommer til at ske. Så. Og den er, nu skal jeg til den anden af PowerPoint, Johannes. Kan du de skifte til den næsten? Fra maj til august? Ja. Fordi der er sket noget i mellemtiden. Og jeg kan fortælle jer, at jeg har fået en mail. Så, og det er sket i mellemtiden. De anker i Etono. Nu er der tale om Etono. De er begyndt på at dyrke de urter. De har ikke meget jord. Og bror Isaiah, han elsker Artemisia, fordi han ved, det hjælper mig med malaria. Og en anden bror har skrevet til mig, det har hjulpet ham personligt. Og I kan se, han er cirka så høj som jeg, og det går op til brystet nu. Så højt er han der i Kenya. Og de vært er så godt. Og i midten er søster Esther, bror Isaias kone. Og de små planter, dem skal plejes som spædbørn, virkelig. Og så hvad sker nu med de hunde omvendt der? De har besluttet sig for at danne en kirke. Og forleden besøgte de en nebomenighed. Og han bruger især en gave til dem. Sidst er glædes der med den grønne hultørklæde, og hendes mand med sin af hende, bror Julius, han er forstander af Epigogo Township Church. Sådan kaldes de. Og så kommer han med en gave. I kan sikkert tænke jer, hvad det er. Og han er travlt, hvor jeg siger. 16 menighedsmedlemmer fik en bibel. Nu bad han mig om at få det engelske bibler, men ikke bare til Epigogo, men også til Etono, som også har mere end 100 medlemmer. Og så har de også så en spejdergruppe. Børnesabbatskole udenfor. Det er en outdoor church. Det er godt, når det ikke regner. Og så har de så, jeg ved ikke, hvad man kalder det, så en slags baldakin der, og så sidder de der og lytter til en prædiken. De lærer efter en grund og en kirke. Det samme i Tunum, men de er lidt længere fremme. Så der er mere end 100 medlemmer. Så og Etonos kirkemedlemmer har levet 7.000 teglsten. De har en lille grund for deres kirke, men de mangler også bibler. Og så Anker ønsker sig en grund for at dyrke grøntsager, og begynder med at dyrke urter for at hjælpe dem og andre. Til ændring, Etono har 77 børn med én forældre. 44 er helt uden forældre, og 35 børn har det ikke så godt. Men jeg synes, det er stort, fordi hele menigheden har været i gang med at optage disse børn ind til deres egne familie, og det er lige efter, som Ellen White skriver det i den store læs fodspor. Og så er der en ændrer i Neboby, han ønsker sig det samme, han hedder Abel, undskyld, jeg har skrevet det forkert, Abel Onwonga og søster Veronica. Der hende, hun havde et stort ulykke, jeg ved ikke rigtigt, om det var et trafikuheld, og hun var sådan i 2 år. Men med Guds hjælp har hun fået det bedre. Hun er lærer, og han er bogevangelist. Og det er hans kone, Abels kone. Og så, der var vi sammen den ene sabbat. Det har været første gang i Kenya. Og så er der et andet gruppe, det er Hope, eller Mzulva Hope, Matumaini selvhjælpgruppe. Det er den unge bror fra Mombasa, syd for Mombasa. Han har købt sig en grund, og det skal være betalt indtil den 31.10. Men en hektar koster 1.000 dollar. 6.000 kroner. Og så grunden har 2 hektar, men ejeren siger, han vil gerne sælge også resten med 1,5 hektar, altså 3,5.
så skal han have en brønd. Men der er nogle andre ting, når I har tænker på sådan noget. Så I må gerne se en PowerPoint om ham efter gudstjenesten. Det er ham med nogle af de børn. Og han låner en motorcykel og kører ud og deler nogle hvedemel ud eller majsmel og forsøger 27 forældreløse børn, som bor ved deres bedsteforældre eller enlig mor. Og han forsøger også to enker, og en kan ikke gå. Hun har behov for en kørestol. Og i juli har jeg været i København, der var der David Gates. Vi fortalte ham lidt om vores tur der til Kenya, og han var interesseret. Jeg sendte ham de to beretninger. Han er begejstret, og han vil gerne optage projektet ind på sin missionsside, webside, gmi.org eller sådan noget. Det var det gospelministry.org. Og så i denne uge, så har jeg en udfordring. Så om morgenen, så tænkte jeg i onsdags, jeg vidste gerne, at de får nogle anvejtbøger oven i købet med de bibler. Og jeg lægger nogle penge til side til de bibler, som de skal have, men de koster. Og så jeg en mail på min mands iPhone fra en bror, som hedder Jonathan Bennett, som giver et specielt tilbud for anvejtlitteratur. Og så tænkte jeg, skal jeg ikke? Og så fik jeg nemlig besked fra Isaiah, og han vidste ikke, hvad det drejede sig om. Men han opmuntrede mig, nu skal jeg lige slå den op, det er Esra 10, vers 4. Så tænkte jeg, yes, stå op, det er dig, der skal tage dig af sagen, og vi vil stå dig bi, vær frimodig og tør fedt. Så tænkte jeg, okay, så bestil jeg en palle. Og så er det cirka 1100 storstre, 900 Jesu liv og knap 800 vejen til Kristus. Men jeg regner ikke, at det ville være så dyr, men det er dyr. Men vi vil se, jeg beder, og så gav han mig et andet løfte, at jeg bare skal stå stille, skal jeg lige finde det. Det var 2. Kroniker 20:17. Der ikke jer, der skal kæmpe her. Stil jer op og bliv stående, så skal I se, hvorledes Herren frelser jer. Frygt ikke og forfærdes ikke, osv. Den siger, yes, bare bed for det, men jeg har behov for hjælp nu. Anden vej skriver jeg meget om det, at så vidt som muligt skal forældreløse børn bo ved plejefamilier. Hvis det ikke er muligt, så skal et børnehjem ligne en familie, som det er for eksempel tilfældet ved Kinderdorf, eller SOS Børnebyer, eller L'Espérance i Tyskland. Og de skal lære at arbejde med deres hænder og blive selvforsynet samt at være eller blive en støtte til samfundet. Og de skal selvfølgelig undervises efter bibelske principper, og lære også vores helsebudskab at kende og arbejde med det. Enker og forældreløse børn, det er vores mål at hjælpe. Når vi vil gå ind på alle de citater, fordi det tager alt for lang tid, men I kan selv finde ud af det, eller jeg kan sende det til jer. Ja, det har jeg sagt. Og så kommer der nemlig en bror, som her bror Havbej, og jeg tror, det begyndte med det. For nogle år siden fik vi en brochure i hånden, den her skridt til personlig vækkelse på tysk, og den har jeg læst, jeg var begejstret. Og nu ser også nogen i vores menighed er begejstret over denne brochure, som i øjeblikket er i gang med at blive oversat til dansk. Den er snart færdig. Den ser sådan ud. Og der bror Havbej til højre. Han er 80 eller 90 år gammel. Meget trofast bror. Og den er oversat i mange sprog, og det har gjort en stor forskel i mange, mange lande på denne jordklode. Og mange mennesker fik et rigtig dybt, inderligt forhold til Jesus. Og så hilser han. Han spørger nemlig, er det gavnligt, at man engagerer sig i missionsarbejde? Og så skriver han nemlig, at han bekræfter det. De følgende menigheder var stærkt engageret i Uzbekistan, og det var 1, 2, 3 menigheder, som har støttet missionsværket i udlandet, og som følge af det, bliver der grundlagt 2 kirker, med 1 kirke i Bad Aibling, 2 fra Vang i Allgäu,
og to fra Überlingen. Og de kirker, de har været mere end 100 år gammel, men det de begyndte med at engagere sig i udenlandsk mission, så fik de en velsignelse. Og nu har jeg ikke lavet en PowerPoint af det, men jeg har kontakt til en mand, som er en gammel kontakt fra Kate og Frode. Og han ville så gerne studere Daniel. Og så bestilte vi så et brikursus, og han studerede det for sig selv og jeg, men vi kom jævnligt sammen for at sende det afsted. Så i den tid, det var nu cirka et år, så har han givet mig rigtig mange penge til den norske korrespondenceskole, til den danske korrespondenceskole, og i går har jeg besøgt ham, og han har givet et beløb til Herning menighed. Men det samme har det en tilbagevirkende virkning. Det synes jeg, jeg var målløs i bare at var holdt op. Så. Tager verdensmission mig tiltrængte midler? Nej, siger han. Gud tager ikke noget væk. Han velsigner i stedet for. En landmand, han skal så sit frø. Og røder han det sin familie, når han tager frøen for at så det? Nej, han er bekymret over for det. Og det står der ikke, men det kommer. Men i sidste ende, så er det gavnligt for hans familie, fordi det vokser jo og giver ham nye afgrøder. Tidende gaver og alt frø er underlagt lovens om såning og høst. Alligevel er det vigtigt, at vi giver et taknemmeligt hjerte, ikke af egoistiske grunde. Alle de midler, vi kan spare, skal bringes til Herrens forholdshus. Trængende urørte missionsmærker venter på disse midler. Fra mange lande hørtes kaldet, kom ud og hjælp os ved makedoniske kald. Vores menighedsmedlemmer burde være levende interesseret i missionen hjemme og ude. De, som ved selv opoffrende bestrædelse er med til at rejse sandhedsfane på nye steder, vil høste større velsignelser. Midler, som sættes i en sådan gerning, vil give stort udbytte. Og det er allerede blevet en sandhed her og nu. Og det synes jeg, det er fantastisk. Så. Men hvor mange midler kommer egentlig til verdensmissionen? Og den vil jeg gerne læse op, fordi den er vigtig. Sabbatskolegiver går ind i det eksisterende værk. I de uberørte områder af verden går det kun i bedeuger og forgiver i november. De er beregnet til at forsyne ca. 50.000-60.000 pionerer over hele verden, altså missionærer. Og det betyder, at for alle de ressourcer, vi bruger verden over, bruges kun 0,02% til den uopnåede verden. Tænk over det. Det vil sige, fra 100 kroner er det 2 øre, vi giver. Er det ikke et presserende behov for at investere betydeligt flere midler i uopnåede områder? Også her i hjemmemission, selvfølgelig også. Hvordan skulle Guds arbejde for at frelse mennesker under disse omstændigheder blive gennemført? Ja. Vor Herre Jesus sagde, at den først vil komme, når rigets evangelium proklameres i hele verden, som et vidnesbyrd fra alle folkeslag. Matthæus 24:14. Og så skal anden komme. Et tegn på den sidste menighed er i følge Omaring 14, at den forkynder det evige evangelium for alle nationer og stammer, tungemål og folk. Og der og her skal forkyndes de tre engles budskaber, det har jeg tilføjet den sidste sætning. Tror I, at 0,02% er en bekræftelse? Så vi har altid brug for midler også derhjemme. Og så snart, og så mere tiden går fremad, jo mere midler er behov for at forkynde her og ude. Så når Jesus vender tilbage, glæder vi os over, at vi har brugt vores ressourcer til at redde mennesker. Hvad vi holder tilbage, vil gå tabt på det tidspunkt. Hvilken velsignelse vil vi få? Guds ord siger i prædikerne
Aber et kæst i frø på vandet, du finder det igen efter lang tid. Og det gjorde ikke lang tid nu her, med dem unge mænd, som jeg har været sammen med. Det andet spørgsmål er, hvilken velsignelse kommer fra verdensmission til hjemlandet? Og så er der nemlig også et fra Ellen White. Vore brødre har ikke indset, at de ved at støtte virksomheden i fremmede arbejdsmarker hjælper værket fremad i hjemlandet. Det er der med en tibirvirkende kraft. Det er sandt, som jeg står her. Hjemmemissionsarbejde vil i enhver henseende gøre bedste fremgang, når en mere rundhåndet selvfornægtende og opoffrende ånd lægges for dagen over for værket i fremmede missionsmarker. De hjemmemissionsarbejdets fremgave beror næst efter Guds hjælp for en stor del på den tilbagevirkende indflydelse af den evangeliske virksomhed, som bliver udført i fjerne lande. Og det er sådan. Og når man hører de missionsrapporter, det skriver Brød Hauber, jeg vil ikke gå ind i det hele, fordi det tager for lang tid, men I må gerne læse det. Jeg kan sende det. Så siger han, på grund af de missionsrapporter, kommer der også andre liv i vores hjemmemissionsfronten, at vi har lyst til at gå ud og dele ud, eller tale med mennesker, som nu to søskende har fortalt om de to unge afrikanske mænd. Og det er berigende, og vi bliver glade over for det. Så. Men det er det samme. Hele også i 30'erne, så var konklusionen af deres anstrengelser for at gøre noget i hjemme og i udlandet. Hele samfundet hjemme og i udlandet levede for at forkynde budskabet. Det skal vi komme hen. Ja. Og, ja. Og missionærers successer var fænomenale. Og så har vi forskellige eksempler i Tyskland. Så, nu skal jeg lige se. I 1920, så havde din mission i Sydøstafrika, og i den tid, så voksede der menigheden om knap 10.000 mennesker. Det er aldrig sket før, og ikke bagefter. Vi er ved ca. 30.000 mennesker siden den tid. Det er ikke sket det store, og det syntes jeg. Jeg har altid spurgt mig, hvorfor er det sådan, at vi ikke vokser? Og også, når Pacific Union, de har engageret sig i Rusland, og de kaldte det Operation Bjørnekrammer. De investerede $1 million, og de brugte ca. 1 million arbejdstimer med evangelister og hjælpere af alle slags. Var der et stort tab? Var ude mission en velsignelse for den nordpacifiske union? I løbet af de næste 2 uger blev flere mennesker vundet for Kristus i denne union, end i som en hver anden periode inden for de sidste 90 år. Og desuden siger rapporten, at Tine og Geber skød op. Jeg kan fortsætte med det. Jeg har der en mere, også med Linda, men det har jeg fortalt jer. Økonomi. I Tyskland, de har givet, normalt hvis man går ud fra, at der er 100% gaver, man giver. Så i de første år, hvor de gjorde sig stærk for en by i Karachi, som er den 10-40 vindue i den Mellemøsten, så gav de kun 99%. I det andet år 130%, og i det tredje 126%. Og for at danne en ny menighed, så gav de 20.000 euro. Det er cirka... Er det 150.000 kroner? 150.000. Ja. Så. Og nu ønsker de, at de vokser også lidt. Så. Og der er mange konsekvenser. Og så siger bror Klingbeil, en tysk bror og medarbejder i Argentina, som også er engageret i den udenlandske mission. Som kirke har vi ikke råd til at opgive denne berigende, inspirerende og udfordrende tjeneste. Det er det. Det er det. Og Gud har lovet mig, at han vil ordne alle de vanskeligheder, som ligger foran. Det fortæller jeg ikke, for det er for mig.
Og så har de denne skole i Afghanistan sammen med andre og Uzbekistan. Missionsskoler. Vi er også i Østrig. Og så findes der noget, som hedder Global Mission. Så en der, som har lyst til det, så kan gå ind der på Global Mission og kan være pioner, eller få et eget missionssted, eller et eget uberørt, et millionområde, eller for eksempel også et eget land. Der findes også noget, hvor vi har snakket og hørt meget om total member involvement. Total medlems deltagelse, kan man sige det på den måde? Ja. Ja, så cirka. At enhver kan arbejde for Gud. Det handler ikke bare om at give, men især om at beholde kontakten med missionærerne på stedet og det til selv på alle mulige måder. Vi ikke snakker om penge og så. Og i Tyskland har de lidt en støttekreds. Det samme for Rumænien. Og som følge af det fik de noget som her missionsbrief, som jeg nogle gange kommer med, men den er kun på tysk, og som er meget opløftende til at blive interesseret i det. Så. Vores løn, og den der skal lige gå ind tilbage. Mine kære brødre og søstre, vi lever i andet tiden. Verdensmissionen er kommet ind i en ny fase. Det har ikke været fortsat i normalt forløb, men lidt mere i, hvad det handler om en mobilisering. Den store kamp er ikke overstået endnu. Er vi klar over, at vi er i krig? Dvælen ved, at han har lidt til revidé også. Salme 2, 8 siger, bag mig, og jeg vil give dig hændinge folk til arve, og den hvide jord i ejer. Hovedet, ja. Og vores løn for at arbejde for Herren. Kristus ser på sit folk i deres renhed og fuldkommenhed som belønning for alle hans lidelser, hans ydmyghed, hans kærlighed og bidraget med hans kærlighed. Herlighed. Kristus det store center fra, hvem al herlighed udstråler. Og det vil vare indtil alle evigheder. Og så er der for eksempel nogle billeder af enker med børn. Fordi i tunnel er der mange enker med børn. Og hun der i den røde trøje, hun vil gerne læse til sygeplejerske. Jeg synes, det er flot. Og så siger jeg, det har jeg også læst i der. Jesus kommer meget snart igen. Vi må ikke vente. Det nemmeste er at hjælpe dem, som er hjælpeløse. Og med det kan man begynde. Enker for forældreløse børn og nødlignende. Når de får hjælp og trøst og føler, at de har set og hørt, vil de åbne sig for at modtage Guds frelse. Vi vil få store uanede velsignelser. Og Guds ord siger, selige er de barmhjertige. Til dem skal der vises barmhjertighed. Og den skotske reformator, der med det vil jeg slutte af, bag Gud giv mig Skotland, eller jeg vil dø. Kan vi bede sådan for vores land, vores region, vores by, vores familie, for et uberørt område? Herre, giv os vækkelse til missionen og start med mig. Amen.